Piratshow, så har jeg lige et spørgsmål. Hvor mange af jer har set Piratshow før? Prøv lige at klappe en gang. Der er nogle stykker. Okay. Og hvor mange af jer skal så ind og se Piratshow for allerførste gang? Og der var det noget. Hej. Ja, jeg vil også bare gerne lige sige, at det også er min første gang til Piratshow. Ja! Hej. Røde og blå pirater. Vink dig lige til Lilja. Hvor er I søde. Ja, men Lilja, nu var det altså lige rødskridt af mig, der skulle blive velkommen, så... Ja, undskyld. Jeg vidste jo ikke, at det var sådan, det var. Det er jo min første gang. Ja, godt så. Blå pirater. Jer, der har set Piratshow før, I ved godt, hvad I skal gøre, når jeg siger blå pirater. Er I klar? Så skal man nemlig råbe, hey! Ja, og så siger jeg, røde pirater, er I klar? Hey! Godt, så prøver vi lige en gang til herovre, hvor I alle sammen er med. Både jer, der har set Piratshow før, og jer, der er her for allerførste gang. Så, blå pirater, er I klar? Og røde pirater, er I klar? Og det er sådan, man gør, når man er til Piratshow. Giv lige jer selv en stor hånd. Hvad med dig, Rødspil? Er du klar? Du kan ikke vide dig selv i numsen på jer rumkugle. Skørbet, er du klar? Godt, så siger vi 5, 4, 3, 2, 1. Eller svær. Er du klar, rumkugle? Det kan du vaske dig selv af ører på. Er du? Godt. 3, 2, 1. Her! Klokken sigter mod kisten med suld. Blå pirater, er I klar? Svære som monster fra havet om skud. Røde pirater, er I klar? Håbet er tegnet og lyset er sat. Vi har pakket de bøger, vi har. Vis jeres muskler, for nu tager vi fat. Nu hejser vi sejlet og tager på skattejagt. Kom nu med på nye eventyr. Skattejagt. For monstre og havdyr på skattejagt. Vi går fra morgen til nat. Vi sejler for at finde en skat. Rumkugle, der er så noget helt galt her. Jeg mangler mit sværd. Og jeg mangler min kigger. Røde og blå pirater. Hvem tror I, der har taget vores ting og fyldt dem ud med gule blomster? Lilja! Hej igen! Lilja, vi skal altså bruge vores kigger og svær. Ja, vi skal lige se og synge om havmonstrene. Mener I dem her? Dem fandt jeg ude bag det der købte piratkroner. Pyntet op. Ej, Lilja, blomster hører ikke hjemme i en piratkro. Var de ikke? Nej. Nå, jeg synes ellers bare, det var så hyggeligt. Jeg har sat gule blomster på alle bordene. Dem skal vi fjerne så hurtigt som muligt. Jeg har det! Jeg har gjort det til en konkurrence!
tæt. Men det var altså de blå pirater, der kom først. Og det vil altså sige, at det er de blå pirater, der vinder aftenens første konkurrence. Vi rusher som gale på søslangens hale. En hejfinde sølver i havår. Og vi går på line på en krokodille. Og giver 8 gram til en blækspruttes arme. Før vi får en kiste så fuld. Det er ikke, når de bare gør det der. Guld og skaljer. Og nu er det eventyr. Skaljer. Fra morgen til nat. Vi sejler på en skadiak. Kom nu i eventyr. Skadiak. Møder monster og havdyr på skadiak. Lever fra morgen til nat. Vi sejler ud for at finde en skat. Velkommen til Piratio! Tænk, at jeg, blomsterpigen Lilja, skal være med til Piratio. Ja, men... Jeg glæder mig helt vildt. Ved I hvad? Nej. Ja, Lilja, det er dejligt, du er glad for at være her, men... Nu skal du altså lige tige stille, så Romkugle skal lige til at fortælle om skatten. Ja! Undskyld. Munden er lukket med 7 røver sig. I aften, mine damer og herrer, kæmper vi om intet mindre end en kæmpe stor piratskat. En piratskat fuld af sølv og guld. Guld? Nej, Lilja. Ikke guld. Guld. Altså, guld. Nå. Ja, det er altså en piratskat, så den er fuld af guld. Jeg troede lige sagde, at den var fuld af guld. Men det er den ikke. Så undskyld. Det var jo nok bare mig, der hørte forkert, så det er jo min første gang. Ja, godt så. Det er altså en piratskat fuld af sølv og guld. Og i løbet af aften skal vi igennem 5 konkurrencer. Og de samlede vindere får guld. Og de samlede tabere, de får det svære sølv. Ja, men så bliver det jo bare spændende at se. Og det bliver de blå, der vinder! Der er ingen kugle. Jeg har da Ja, det er også meget hyggeligt, men... Synes du virkelig, det var en kugle? Nej, det er jeg glad for, at du siger. For det er jo min første gang. Ja, men du er ikke pirat, du er en blomsterpige, og det er de røde og de blå pirater, der kæmper om skatten. Romkugle. Ja, godt, så jeg kommer nu. Okay, vi holder altså styr på pointene ved hjælp af disse Lilja! Sådan! Nu! Ja, nu er det simpelthen nok. Romkugle, tag det roligt. Men Lilja kommer på nerverne. Hun tror bare, hun kan komme her og gøre vores piratkro til sit eget gule blomsterbed. Wow! Nej, det tror jeg nu ikke, men altså, det er jo Liljas første gang til Piratio. Nå, er det Liljas første gang til Piratio? Tak, det tror jeg, vi alle sammen har forstået. Hun ved jo ikke, hvordan man gør. Jamen, hvad bliver det næste? At de skal have blomsterpigekjoler på og lave ansigtsmaling. Faktisk så har jeg en gave til jer. Det var lidt svært til dig. Eller nye piraten, jeg hørte dig på noget. Og den så der gule blomsterpigekjoler, så kan I ikke lade sig ud som mig. Hvis I altså har lyst. Men det har vi ikke. Lilja, hvem tror du egentlig, du er? Du er jo så smart. Jeg ved ikke. Og klog. Måske lidt mere gennemsnittet, ja. Og så er du også altså helt vildt god til at bruge din hjerne. Det er det samme. Men altså, kan du ikke hjælpe Lilja til, hvordan man bliver en ægte pirat? Okay, hvad siger I røde og blå pirater? Synes I, jeg skal hjælpe Lilja? Fint.
Ja. Værsgo. Ja. Nu skal du høre rigtig godt efter. Hvem er jeg? Romkugle. Ja, men jeg er også noget andet. Jeg har en blå piratjakke på. Nej, okay, vi prøver noget andet. De her, de har alle sammen blå piratbandaner på. Hvem er de? Publikum. Hej herovre. Hej herovre. Ja, men de er også noget andet. Noget som jeg også er. Sulten. Nej. Mette. Nej. Tørstig. Nej. Sur. Jeg er ikke sur. Dog, det er lige før man savner fjæsing. Romkugle, så lad da mig prøve. Lilja, så skal du høre godt efter. Hvem tror du jeg er, når jeg svinger mit sværd? Tyver hvor jeg kommer på nær. Springer i kamp, uden at vente på start. Jeg er en rød pirat, og du forstår jeg. Endelig. Det vil altså sige, at alle i pirater er røde pirater. Må jeg være fri? Hvem tror du jeg er? Vi kigger her. Jeg kravler i masten, når tingene sker. Heroppefra jeg ser alting klart. Jeg er en blå pirat. Kom og se sig, for jeg har lommer, nu vil jeg gå bag her. Kom og se sig ud. Jeg har fået jakke på, og jeg låner dig her. Kom og se sig ud. Det er okay, at lære sig selv. Men hey, hvis jeg var dig, ville jeg klæde sig ud som mig. Nå, Lilja, lad os se, om ikke vi har gjort dig til en ægte pirat. Det tror jeg også bliver svært. I ved, hvordan man siger, at klæder skaber folk. Hvad betyder det? Det betyder, at det er meget nemmere at være en sej pirat, hvis man klæder sig ud som en sej pirat. Hvem tror du er, når du svinger mit sværd? Og tyver i hvor jeg kommer nær. Springer i kamp, uden at vente på start. Er jeg en rød pirat? Ja! Hvem tror du er? Vi kigger her. Kravler i masten, når tingene sker. Heroppefra se alting klart. Jeg er en rød pirat. Flot, Lilja! Kom og se sig ud, for jeg har lommer, nu vil jeg gå bag her. Kom og klæd sig ud. Jeg har fået jakke på, og jeg låner dig her. Kom og klæd sig ud. Det er okay, vær sig selv. Men hey, hvis jeg var dig, ville jeg klæde sig ud som mig. Hvis jeg var dig, ville jeg klæde sig ud som mig. Nej, hvis jeg var dig, ville jeg klæde sig ud som mig. Lilja, hun skal klæde sig ud som mig. Nej, Lilja skal klæde sig ud som mig. Som mig. Nej, som mig. Som mig. Nej, som mig. Blå pirat, nu skal I bare se. Rødspætte! Hvad er der? Det vildeste, jeg nogensinde har set. Åh, sig nu, hvad det er. Der flyver en regnbue fra et gris. Åh, en regnbuefrødgrismor! Ja, blå pirater, så må man gerne grine og pege rødspætte, fordi hun er så dum. Ha, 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 ha. Åh, hvor er hun simpelthen snop igen. Røde pirater, de skal få betalt. Nu skal vi bare se. Hvor er du smart, Romkugle. Røde pirater, så må man gerne grine og pege Romkugle, fordi han er sådan en dumme pirat. Ej, rødspætte. Hvad er der? Ej, det er godt nok pinligt. Sig nu, hvad der er, Romkugle. De snørper er gået op. Snørebånd? Jeg troede ikke engang, jeg havde noget snørebånd. Nej, det bukker dig for den bedste pirat. Ingen grund til at være så ærbødig. Jeg har jo alle dage været meget bedre end dig.
forestille jer hende som piratkaptajn. Jeg vil godt nok skamme mig, hvis jeg sådan en rød karklud rundt om hovedet. Du er så mindre begavet, at du ikke er stand til at finde på noget nyt. Nå, du skal dømme igen. Det er i hvert fald jeg, du ikke kunne læse Søren og Mette. Skænderier til løsningsmænd på kæmper. Lilja! Jeg kan ikke lide at skænde. Nej, vi skændes ikke. Vi slås. Eller ikke lide at slås. Men vi er pirater. Rødspætte har ret. Vi er pirater, og pirater slås. Så nu får jeg buket venner. Vi så lader være med at slås. Løs alting med et buket blomster. Vi er jo ikke et ægtepar i 40'erne. Lilja, du vil gerne være med til piratshow, ikke? Ja, så bliver du nødt til at blive lidt mere piratagtig og knap så en blomsterpil. Rødspætte har ret. Blomster hører ikke hjemme i en piratkro. Det har Romkulle ret i. Hører du det? En tordendrag. Og et til. Og et til. Tre tordendrag. Har I fået de ting? Er der en havmonster på vej? Tak for det. Det er jo perfekt! Er det det? Ja, for så kan Lilja vise, hvad hun har lært. Lilja, kom lige her en gang. Nu får du min kikkert, og så kan du holde udkig efter havmonsteret. Ja, og så får du min sværd, og det kan du altså bruge til at tæve havmonsteret, når du ser det. Så blå pirater, når jeg peger på min kikkert, skal I alle sammen være med til at sige udkig. Og røde pirater, når jeg så peger på min sværd, så skal jeg altså alle sammen være med til at råbe tæv. Så udkig. Tæv. Udkig. Tæv! Udkig! Tæv! Udkig! Tæv! Udkig! Tæv! Den klarer du sagtens. Men Romkulle, Ja. tror du ikke måske, vi skal blive hjælpelige med havmonsteret? Nej, Rødspætte, den klarer hun sagtens selv. Det var bare fordi du er bange. Eller det ej. Så det var udkig og tæv. Der er det udkig og tæv. Og blå pirater, kan I huske, hvad det var, jeg skulle bruge kiggeren til? Nå ja, jeg skulle da bruge den til at holde udkig med. Så det gør vi lige alle sammen. Så er der godt udkig. Ha! Er der noget? Er der havmonster? Herovre. Ej, man må altså ikke snyde. Man må kun sige til, hvis der er et havmonster. Det er okay, for vi prøver bare en gang til. Så vi holder bare udkig igen. Der fik jeg dig! Men hov, prøvede pirater, kan I så huske, hvad det var, jeg skulle bruge sværdet til? Ja! Jeg skulle da bare bruge det til at give tæv med, så det gør jeg vel bare. Så må jeg faktisk på Rødspætte. Og Rødspætte, hun starter med at se mega sej ud, så det gør jeg også.
i havmonster er bange for mig? Jeg har hørt det. Nej, det gik ikke særlig godt med de tæv. Men det gik heller ikke særlig godt med at holde udkig. Jeg er ikke nogen særlig god pirat. Hverken blå pirat eller rød pirat. Bare sådan ønske, at man kunne blive en ægte pirat ved hjælp af et trylleslag. Der fik jeg lige en idé. Der er faktisk en her i Jesperhus, som garanteret kan gøre mig til en ægte pirat ved hjælp af noget piratmagi. Kan I gætte, hvem det er? Det er Rita, den røde heks, og måden man får hende frem på, er ved at sige den magiske bulle-bulle-bremse. Så frem med hænderne, og så siger vi bulle-bulle-bar, kilde-kilde-klar, kysse-kysse-græs, bulle-bulle-bar. Pirater, hvor ser I skændende ud. Og hej røde pirater, I ser dejlige ud. Hej Lisa. Hej Lilja. En blomsterpige piratfru, det må jeg nok sige. Og du har både sværd og kikkert. Det klæder dig, min pige. Tak. Faktisk ikke særlig god til at bruge nogle af delene. Ja. Hverken sværdet eller kikkerten eller sværdet. Så var det, jeg tænkte på, om du måske kunne hjælpe mig med at blive en ægte pirat. Lilja, det skulle da være min mindste kunst. Hvilken pirat vil du gerne være? For jeg kan gøre dig til lige den pirat, du allerhelst vil være. Så røde pirater, hvilken pirat synes I også skal være? Kan du lave en, der kommer til en rød pirat? Sagtens. Nej, ikke skærbu. Det vil være for kedeligt for plottet. Blå pirater, hvilken pirat synes I også skal være? Jeg kan også godt lave en trylledrik, der gør dig blå. Intet problem. Kan du lave begge? Jo, det kan jeg vel godt. Men så skal vi også have gang i noget piratmagi. På den røde heks, jeg var blevet for jer med tryllerier og tricks. Mine mixturer er et herligt mix. Jeg er en sød rød slægsteks. Abracadabra, her kommer jeg. Alle hvad I vil have, kan min piratmagi give dig noget for det. Det er noget, man siger, for jeg tager, når jeg giver trylledrikke kan altså gøre dig til en ægte pirat. Ja. Desværre er Rita bare ikke særlig god til at sætte fyldeskørte markader på sin trylledrikke, Lilja. Så vi må prøve os frem, dig og mig. Eller I må prøve jer frem. Vi skal nemlig bruge hjælp fra både de røde og de blå pirater. Jamen, så kan vi jo gøre det til aftenens anden konkurrence. Så de hold, der vælger den rigtige trylledrik, vinder. Hvordan ved vi, hvilken en, der er den rigtige? Den lugter a la Chris. Okay. Jamen, siden er det de blå pirater, der fører. Er der så en rød pirat, der kunne tænke sig at komme herop og hjælpe mig? Der sidder altså mange mega seje og modige pirater. Men der sidder altså en hernede ved det allerbagerste bord. Ja, der er helt dernede ved det bagerste bord. Kom du bare op til mig. Giv en lille stor hånd med. Der er en trappe herovre, hvis det er. Skal vi se, der er en trappe her, så vi kan komme op af. Fedt. Hej, Dagmaren. Hvad hedder du? Emily. Så siger vi lige. Hej, Emily.
trylledrik. Tak for at se komme. Kom du bare her til mig. Ja, på vasken. Ja. Strømkugle. Ja. Kom lige herhen. Det kan ikke være nemmere, hvis vi bare lugtede til trylledrik. Jo, men altså, det er sjovere. Denne røde trylledrik gør dig til ned på alle fire og så får vi nu en måde. Fed i det udenfor, udenfor er det sjovt, siger jeg kan godt forstå, måske det er virkelig sjovt. Prøv at se, den røde trylledrik fik rumkugle til at blive til en hund. Det var altså desværre ikke den rigtige, men giv lige Emily verdens største hånd alligevel. Hej Lilja. Ja. Prøv lige at se, hvor rumkugle han kan. Kan du kigge på? Ja, god pause. Kan du høre? Ja, tak. Ej, du kan godt hoppe højere, rumkugle. Du kan godt hoppe højere, rumkugle. Rumkugle, du kan godt hoppe højere. Sådan, ja. Så er du fantastisk, ja. Kan du også rulle rundt en gang? Ja, sådan, min dumme. Jeg tror, vi så vidt træk til at gå videre, så... Blå pirater, er der en af jer, der kunne tænke sig at komme herop og hjælpe mig med at finde den rigtige? Og der er altså også mange meget seje blå pirater herovre. Godt nok seje alle sammen, men der sidder en hernede ved det allerbagerste bord, ja. Ja, der er en, som min mor. Kom du bare op til mig. Det er lige så meget imens. Hej med dig, min ven. Hvad hedder du? Mynte. Så vender vi skjern og siger, hej Mynte. Jeg siger til nogen. Så Mynte, du bare og peger på den trylledrik. Det er helt rigtigt for dig nu, med. Så er det sin snart ryg. Det er sejt. Den blå, tak, Mynte. Kan du bare herned til mig igen? Nå, jamen lad os se, hvad der så sker. Hvad sker der her? Denne blå trylledrik gør dig træt. Mærk, hvordan du kroppen lige var slasket og skarpt. Ganger og flåber, uden at blive flået. Den blå trylledrik fik rumkugle til at falde i søvn. Det var altså desværre ikke den rigtige. Vi giver lige Mynte verdens største hånd af livet. Det betyder altså, at der er en af jer, der får lov at prøve, så er der en ny rød pirat, der kunne tænke sig at komme herop. Der sidder altså også mange seje røde pirater. Men der sidder altså en her allerbagerst. Ja, der er ved nummer 2 middagsbord der allerbagerst. Kom du bare til mig. Ja, du behøver slet ikke kigge bagud. Det er dig, jeg gør det. Kom du bare herop. Kig lige stor. Hej med dig, ven. Og hvad hedder du så? Mille. Så siger vi lige, hej Mille. Så jeg skal ned til familien. Hej Mille. Og hvor vi tager Mille, du går bare over her. Og så peger vi på den tur, der kan findes rigtigt for dig. Den grønne, det var du sikker på. Og så er det til mig igen, Mille. Jeg tror måske, det er nemmest, hvis vi bare lugter til den her gang. Okay, så. Den lugter à la Chris! Sådan, godt gået!
Lad os også sige, at de røde pirater vinder aftens konkurrence i... Hvad bruger du så den sidste gule trylledrik til? Når den gule? Det er bare almindeligt vand. Den kan du bruge til at skrabe havmonstre væk med. Det giver vel god mening. Så havmonster, vandkamp! Sådan flot, Lilja. Kom du bare herhen til mig. Lige om lidt, der får du de her 2 flasker. Her, fortsæt. Hvad siger der til mig? Tak, Lilja. Du var sådan en skat. Nå, men altså, du får de 2 flasker af mig. Og du får en med et rødt låg til den røde piratdrik, og en med et blåt låg til den blå piratdrik. Hvis du drikker den røde piratdrik, så bliver du til en rød pirat. Og hvis du drikker den blå piratdrik, ja, så bliver du til en blå pirat. Hvad hvis jeg drikker begge 2? Det gør du ikke. Og så sker der noget meget, meget slemt. Ja. Romkuls plads er i toppen af masten, hvor han kan holde udkig med sit kinnok. Og Rødspils plads er forrest på skibet, hvor hun bekæmper havmonstrene med sit sværd. Har du nogensinde hørt om nogen, der kunne være 2 steder på én gang, Lilja? Nej. Ja, så er vi enige. Rita, Ja. er det ikke også på tide, vi kan væk om romkugle? Nej, jeg havde lige håbet, jeg kunne blive fri. Hvorfor? Fordi når man er faldet i søvn med piratmagi, er der kun én måde, man kan blive vækket på igen. Med et kys. Ligesom i eventyrene. Der romkugle også til en prins. Nej, det skal du nok ikke regne med. Nej. Heller ikke. Så drejer jeg bare igen. Men altså, det kan godt være, at han får en vorte eller 2. Okay, lad os få det overstået. Wow, jeg havde lige den mest syrede drøm. Jeg drømte, jeg fik ordentligt tungeslasker og den røde heks. Rockkugle! Ikke dig, Rita. Mette Frederiksen. Nu skal du se, nu får du altså de 2 flasker af mig. Og når gryden her, den har simret i en 10 minutters tid, så skal du altså fylde den op med rød og blå piratdrik. 10 minutter? Jamen, det er jo lige præcis tid nok til, at vi kan nå at holde en pause. I pausen, mine damer og herrer, kan man få strukket træbenene, man kan komme i buffeten og tage noget mere at spise, man kan også bestille noget mere at drikke op for barn, hvis det er det, man har lyst til. Er man færdig med sit service, er der mulighed for at stille på nogle rullebord herude på den anden side af broen. Det er også derude, man finder toiletterne, hvis man skal hælde vand over bord eller have tømt lasten. Og i pausen der er det strengt forbudt at gå op på scenen. Så børn, må man gå op på scenen? Hvor er I velopdragende? Og Lilja, Ja. du kunne jo passende bruge pausen på at finde ud af, om du skal være en rød eller en blå pirat. Ja. God pause! God pause!
rigtig røde pirater. Vi vil gerne hjælpe Lilja. Jo. Ja, det kan du sådan høre, vi er faktisk meget hjælpsomme. Tak, tror jeg. Ja, blå pirater. Lige om lidt synger jeg en sang, som slutter med ordene. For den bedste pirat, han er blå. Og så skal I være med til at råbe blå, så højt I kan. Det prøver vi lige en gang. For den bedste pirat, han er blå. Og jeg synger selvfølgelig. For den bedste pirat, hun er blå. Og så skal jeg også være med på råbe røv. Så højt I overhovedet kan. Så det prøver vi også lige en gang. For den bedste pirat, hun er blå. Ja, sådan. I min højre hånd har jeg en lille maskine, som hedder en decibelmåler, og den kan måle præcis, hvor højt man råber. Ja, og altså, det hold, der så råber højst for altså ret. Ja, man vinder i hvert fald aftenens tredje konkurrence. Ja. Så, Lilja, er du klar til at finde ud af, hvilken pirat du skal være? Jeg tror måske hellere, at Må den bedste pirat vinde. Tak, det har jeg også tænkt mig. Blå pirater, vi starter. Den bedste pirat, han er blå, det er klart. Han går sirligt til værks og er grundig fra start. For jo bedre man kravler, jo bedre kan man gå. For den bedste pirat, han er... Hold da op. 111,8 deciliter. Decibel. Men altså, det kan vi godt slå, Røde. Er I klar på det? Den bedste pirat, hun er rød, det er klart, og hun finder sin skat i husene fart. Og hun har ikke behov for at holde elite. For den bedste pirat, hun er Det var ærgerligt. 0,1 decibel. Hvad? Ja. Ej, hvor snyder det? Men det må aldrig falde mig ind. Lyver det så? Okay, så der er vi altså lige en runde. Men så skal Lilja altså også holde deciliter på. Decibelmåler. Okay, blå pirater, lad os vise dem en gang for alle, hvem der kan få hånd. Den bedste pirat, han er blå, det er klart, og han sørger for alle kan have det lige ret. Hør, han passer på dem, som er svage og små. For den bedste pirat, han er... hold da op. 117,9 decibel. Sådan, blå pirater! Heller ikke ved at slå den. Røde pirater, så skal jeg bare råbe så højt, som vi nogensinde har råbt. Er I klar på det? Ja! Okay, nu tager vi dem. Den bedste pirat, hun er rød, det er klart, og hun vil blæse på mors streg. Men han er fortsat. Og hun er hård som en sten. Det er jo ikke det, du ser ud fra. For den bedste pirat, hun er... Det står altså ret til at slutte. Men de røde pirater fik altså 111,4 decibel. Vi tager ham næste gang. Og så taber romkuglen. Det gør så virkelig ondt. Prøv at helt sikkert et blåt mærke. Et flot mærke. Nå, jamen så passer det jo meget godt til resten af din taberfarve. Det var så meget af vand. Ja. Hvad siger du, romkugle? Gør det ondt? Hvor? Her? Au! Uha. Nå, rolig. Lad mig komme til.
gør det slet ikke ondt mere. Hvordan gjorde du det? Blomstermagi. Blomstermagi? Alle blomsterpiger har en særlig magi. Den gule kjole har en helbredende kraft, som kan gøre enhver ulykke god igen. Så den, der er kommet til skade, bliver sig selv. Hvor sejt, Lilja! Ved du hvad? Så passer du jo bare helt perfekt på den røde hånd. Fordi så kan du bare helbrede alle dem, jeg har testet. Og så kan jeg teste dem en gang til, og du kan helbrede. Og så kan jeg teste dem igen, og du kan helbrede. Nej, Lilja passer bedst på det blå hold. Lilja er en rød pirat. Blå pirat. Rød pirat. Blå pirat. Rød pirat. Blå pirat. Rød pirat. Blå pirat. Så I to. Så du skal ikke tale til mig. Nej. Så er det ude. Ja, men det vil jo faktisk Lilja er ikke sur, hun er skuffet. Jeg bestemmer selv, hvilken pirat det kan være. Men hvornår? Der er et spørgsmål. Skal vi passe på hernede, når vi kommer for tæt på scenen? Godt. Jeg har altså fået de her 2 piratdrikke. Og den ene gør mig til en rød pirat. Og den anden gør mig til en blå pirat. Men jeg ved jo ikke, hvilken en jeg skal vælge. Jeg hørte, der var nogen, der gerne have piratkronen, og det vil jeg ikke gå glip af. Jeg elsker vandudvitser. Ja, så er det sjovt, men jeg... Kender I for eksempel den om fisken, der fik grineflem? Nej. Fordi den svømmede i pildevand. Ja, det var ret sjovt. Men jeg står altså lige i mit livs vigtigste beslutning. Jeg kan ikke engang ringe til Mads og Monopolet, for det eksisterer ikke mere. Det forstyrrer altså ret meget. Undskyld. Jeg skal nok lade være med at forstyrre. Tak, så det vil sige, jeg elsker. Nu kommer jeg lige i tanke om en vits mere. Ja, det gør du. Ved du, hvorfor fisk er så grimme? Nej, og jeg er også sikker på, at det er noget sjovt, men... De er vandskabte! Ja, vi kan have noget sjovt, men nu kan jeg... Vent! Jeg har én ting! Hvorfor skal man aldrig låne en fisk sin kam? Jeg ved det ikke, og jeg er sikker på det. Fordi den har skæg! Nej. Nu sætter jeg hovedet ned. Det er altså ikke sjovt, og du forstyrrer, og vi har ikke tid til det pjat. Du har ret. Ja, jeg har. Undskyld. Det gør ikke noget. Nu er det jeres tur til at fortælle mig en vits. Nej, helt flere vitser. Jeg går ingen steder, før nogen har fortalt mig en vits, der kan få mig til at grine. Brødsmætte! Hvad så, Lilja? Har du endelig fundet ud af, at du selvfølgelig skal være en rød pirat? Faktisk så er det fordi, at Megahajen er kommet, og den vil ikke forsvinde igen, før vi har fortalt en vits, der får mig til at grine. Så jeg tænkte på, om du måske kunne en. Ja, om jeg kan en vits. Hvor er du sjov. Nu skal du bare høre. Hvad drikker en internetpirat? Det ved jeg ikke. CD-rom! Det er jeg ikke sikker på, jeg forstår. Det er bare fordi I ikke er ægte pirater, I to. Hvad skal det? Ja. Altså, hvad er det der CD-rom? Det ved jeg ikke.
tror jeg altså ikke er gammel nok til at vide. Men det er okay, fordi heldigvis så kender jeg en her i Piratkronen, der er stor og plysset og vild med skab og fis. Kan I gætte, hvem det er? Det er Hugo den gode djævel, og måden man får ham frem på, er ved at sige den magiske bulle-bulle-bamramse. Så frem med hænderne, og så siger vi bulle-bulle-bam-bam, kilde-kilde, klap-klap, kysse-kysse, græs-græs, bulle-bulle-bam! Hvad så, Roskilde? Sig goddag til Nancy! Hej, Hugo! Det er mig herovre! Vil du høre en vandet vits? Helst ikke. Hvem er det, der har lukket mega hegn herind med sin mega dårlige humor? Det er mig, Skrække. Lilja! Nej, jeg har også aldrig været sejlet til dukketaler. Men Hugo, Ja, jeg er altså bange for, at det er mig. Men det var altså ikke med vilje. det siger de alle sammen. Og nu vil det ikke forsvinde igen, før vi har fortalt en vits, der får dem til at grine. Hej, prøv at spørge de røde og blå pirater. Jeg er sikker på, at der sidder nogen ude blandt publikum, der har virkelig dårlig humor. Nogle af de voksne. Er det rigtig røde og blå pirater? Er der nogen af jeres forældre, som fortæller virkelig dårlige vittigheder? Nej, det er bare... Men Lilja, hvorfor gør vi det så ikke til en konkurrence? Okay, så altså, det hold, der ligesom kan få mega hegn til at grine, vinder! Jamen, blå pirater, hvis I har en forældre, som fortæller virkelig dårlige vittigheder, så peg lige på den forældre! Peg, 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 peg! Og så vi har nogle gode familiekontakter herovre. Men der sidder altså en, der spiller så lidt ekstra meget ud. Og det er altså ham, der går der! Du skal ikke gå og spille, eller bare ikke mere. Kom du bare over til mig. Ved du hvad? Det hedder jeg også, der går til sig. Det har vi lige andre musikpause. Ved du hvad? Vi har da bare vores første gang sammen. Ja, så gør vi bare. Det er vores første gang også. Kom du bare med. Hvad hedder du så? Martin. Så vinker vi lige til familien og siger hej. Hej, Martin! Og herovre. Hej, Martin. Vink sang til kommer ind. Sådan, sejt, Martin. Okay, så skal jeg også bruge den røde pirat, som har virkelig dårlig humor. Så hvis I har sådan en forældre, så prøv lige at pege på dem en gang. Jeg bliver bare på dig, du er med mig op. Hej, du sejt, lille stor. Og hvad hedder du så? Du hedder Nana. Så kigger vi lidt ned, og så siger vi hej, Nana. Sådan, Nana, kom bare med mig. Nå, Nana og Martin, nu skal I høre godt efter, for I skal altså skiftevis gå herover til Google og vælge en af disse stentavler. Så går I bare herned, og så kommer der lige en mikrofon og et skammel ned, og så siger jeg jeres vittighed højt nede i mikrofonen. Ja, så tak. Så har jeg altså tre ældgamle stentavler her i mine hænder med vittigheder, som folk har grinet af meget, meget længe. Okay, vittighederne handler nemlig noget, som folk over hele verden synes er sjovt. Det er nemlig noget, som er sjovt på alle sprog, også på svensk. Jeg ved godt, hvad det er, fordi det er nemlig Skide nemt! kan I gætte, hvad vittighederne handler om? Brutter! Undskyld, jeg kunne ikke holde den inde. Vittighederne handler nemlig om brutter. Hvis brutter ikke kan få mega hegn til at grine, så er der ingenting, der kan. Og Nana og Martin, så husk lige at gøre jer mega umage, når I siger vittigheden ind i mikrofonen. Fordi det hold, der får mega hegn til at grine, vinder jo. Og ved du hvad? Nana, Nana. Dine heldige kartoffel. Du får altså lov at starte. Hør du bare gas? Jeg må lige med.
doven prut? Det ved vi ikke. Ikke en skid. Mega Hein griner ikke. Nana, du var virkelig dårlig til at vælge en vittighed. Nana, du gjorde det jo mega godt og sej og modigt, så... Det betyder jo, at du også en heldig kartoffel, der var lov at prøve, og du kom fuldstændig dårligere end Nana. Yep. Så Nana, kom du herover, og så skal du være klar til svømmehosten også. Ja, sådan der. Og det er det til noget, du kan se nu. Og blå pirater, så husk at grine højt af Martins vits. Hvorfor skal man ikke bruge det i en Apple-butik? Det ved vi ikke. Fordi det ikke er Windows. Mega Hein griner stadig ikke. Nej, Martin. Jeg troede ikke, man kunne vælge en dårlig vittighed og en Nana. Men jeg kom nu lige og fået benene væk under mig. Men det er okay, for du var mega sej og modig alligevel. Og Nana. Det betyder, at du er en dobbeltheldig kartoffel med kartoffelmos og salt og peber og det hele. Så du får nemlig lov at få det igen. Ved du hvad, Nana? Nu dropper vi de her fedeste vittigheder, og så kommer du bare med mig. All I want to do in the middle of the evening is party time! Rosanna! Rosanna! Yes, den virker. Tak. Ja. Okay. Nana, nu skal du hive mig af fingerhøren ind der. Så vil jeg lige rødspætte lille af Martin til at sy dækning. Kom Martin, du er farligt. Okay, Nana. Skal jeg gå lidt svært? Er du klar? Hiv mig af fingeren. Jeg skal hive. Hiv. Hiv. Martin! Og Nana, kom, tag mine hænder. Sådan der. Ja, så går vi herned. Fordi Nana, du fik jo mega højt til at grine. Og det vil altså sige, at Nana vil hjælpe til vores pirater ved at finde det. Ja. Ja. Det er bare fordi, at Mega Hein er her altså stadig. Ja. Så jeg tænkte på, at det kunne godt være, at vi fik brug for lidt flere brutter. Bare roligt, Lilja. Der er masser, hvor de kommer fra. Skørbu, giv gas! Er I klar alle sammen? Det er en tidsløs klassiker. Vi har lugtet hele dagen, der husker og det sutter. Ved I hvad han lugter? Ja, nej, det kommer. Så er der fjerde sammen. Det kylder helt ned i maven. Så kommer snart en kæmpe stor. Gæsselbrud!
Ja. Ej, det er selvfølgelig bare for sjov. Det er ikke et syn, vi har brug for at se i dag. I stedet så skal vi have alle sammen op og stå på gulvet ved siden af deres stol. Og skal give en magtskasse med at slutte sig. Alle sammen op og stå. Børn og voksne, der står så lille. Kom op, det kommer til at blomstre lidt, så er det lidt. Men så er mit job her med, så fuldført. Så tror jeg, jeg skulle igen. Hej, hej. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Lilja. Skulle det være en anden gang? Faktisk så. Ja. Jeg tænker på, hvilken pirat synes du er den bedste? Altså, rødspætte har jo sit mega sejsvær. Men romkugle har sin kikkert, og den er faktisk også ret smart. Men rødspætte kan bare til at skælde op og skræmme. Hvis ikke det var for romkugle, havde hun aldrig set det i tide. Så hvem jeg synes er den bedste pirat? Jo, jeg tror bare, jeg tager dem begge to. Hvorfor? Det er fordi, at romkugler og rødspætte har sagt, at blomster ikke har et lille pirat. Okay. Så jeg har fået Richard til at lave de her 2 piratdrikke til mig. Ej, og den ene kan gøre mig til en rød pirat. Og den anden, ikke noget stadig sej. Og den anden kan gøre mig til en blå pirat. Ingen er så sej. Men jeg ved altså ikke, hvilken der skal vælge. Det er fint. Men ja, hvorfor drikker du så ikke bare den begge to? Det sagde Richard, man ikke må. Jeg må da sige det igen. Prøv at sige det der igen. Det sagde Richard, man ikke. Ja! Ved du hvad? Lilja, man skal ikke altid gøre, hvad Rita hun siger. Hun siger også, at jeg skal tørre mig selv, når jeg har været på toilettet. Ved du hvad? Hvis jeg var dig, så drækker jeg bare dem begge to gluk, gluk, og så var det problem løst. Det har du måske gratis. Ja, altid. Vi ses. Hej, hej. Nu går den der skrevet. Så må jeg vel bare starte med brød. Jeg skal fandme også spille. Sådan gå. Og Lilja, jeg kom lige i tanke om noget. Måske du bare skulle lade være med at drikke nogle af dem. Altså, du er god nok, som du er. Du behøver ikke at lave op på dig selv. En blomsterpige kan sagtens være med i et piratshow. Og desuden har du allerede verdens sejeste farve. Du! Hvorfor sagde du ikke det noget før? Selv tak! Hej, hej alle sammen! Vi ses! Yeah! Vi ses på Stormens! Jeg får mig til den bedste! Lilja, hvad sker der? Jeg fik bare så pludselig ondt i maven. Bare giv den gas, Lilja. Hvis hun får brud, så må du også. Jeg tror faktisk, at det er en anden form for ondt i maven. Nå, så er det garanteret bare sommerfugle. Altså, det er jo din første gang. Lad mig få mere! Wow, hvad sker der, Lilja? Jeg prøver bare at hjælpe dig. Nej, du vil bare have dit sværd tilbage, men det får du ikke, for det er mit nu! Ej, det er stadig dit sværd, Lilja. Du har bare lånt det. Giv mig mit sværd. Nej, det er mit nu, og Rokules stikker der også min. Nu føler man det som en ægte pirat! Lilja, du er slet ikke dig selv. Det skal du ikke bestemme. Giv mig så mit sværd. Hov, Hvor er jeg lige henne på dig? Nu har jeg dig, Lilja. Lilja? Lilja?
Hvor blev hun af? Hun kan da ikke bare forsvinde sådan. Lilja! Røde og blå pirater så, hvor hun gik hen. Bag døren. Den der dør. Nå, den der dør. Nå, okay. Så tager vi hende. Er I klar? Nu har jeg dig! Røde og blå pirater, kan I se, hvad det her er? Det er Lilias blomsterkrans. Men hvorfor ligger den der? Ej, det forstår jeg altså ikke. Romkugle! Hvad sker der herinde? Lilja har taget mit sværd. Nå, tag det roligt, lille rødspætte. Det er bare et skumsværd, og vi har masser ude på lageret. Hun har også taget din kikkert. Hvad? Vi må have fat på Lilja med det samme. Så vi må se og kigger tilbage. Jeg har prøvet romkugle, nu vil ikke give mig det. Jeg ved overhovedet ikke, hvordan man gør til piratshow. Nej, men altså, det er jo også hendes første gang. Jeg vidste, det var en dårlig idé at tage hende med. Ja, jeg er genial, for hvis Lilja kan tage vores. Ja, så kan vi da også bare tage hendes. Vi skal få omkuld. Det er romkugle, du er genial. Vi klæder sig da bare ud som Lilja. Rødspætte, det var nu ikke helt det, jeg tænkte på. Ej, kom nu, romkugle. Ej, jeg gør det ikke. Det er den eneste måde, at vi kan få vores sværd og kigger tilbage på. Nej, så hvad folk lige tænke? En pirat i blomsterpigekjole, og hun står også meget elendigt til mine øjne. Altså, romkugle, du skal ikke være sådan en tøsedreng. Prøv lige at hjælpe mig her. Okay. Altså, prøv lige at være med at tænke på dig selv. Ja, godt. Fint nu. Tak. Her og... Ja, godt. Okay. Røde og blå pirater, synes I, jeg skal klæde mod sådan en her? Fint, men så skal jeg skøre på os. Man kan bare se en ven. Ja. Godt så. Nå, men hvad skete der egentlig? Jo, altså Lilja, hun drak af begge piratdrikke. Det er begge to, altså både røde og blå. Ja, begge to, selvom hun ikke havde sagt, at det var hun ikke. Og så, så fik hun vildt ondt i maven. Det kan ske for selv den bedste. Ja, og jeg løb efter hende ved at tænke, hun vil sikkert bare slå ud grund. Ja, 4 kan ikke gå inde på toilettet. Nej, lige præcis. Ja. Og så, lige pludselig så fandt jeg hendes blomsterkrans, og den lå deroppe. Hvorfor i alverden har hun den der? Ja, det ved jeg nemlig heller ikke. Og så, før jeg vidste af det, så var hun bare forsvundet. Og så sagde hun til mig, at vi ikke måtte få vores sværd og kigger tilbage. Hvad for det sabede spiller romkugle? En ægte pirat er ingenting. Uden et sværd eller en kigger. Lilja, hold så op! Hvem tror du egentlig, du er? Spørgsmål romkugle. Hvem tror du, jeg er? Hvem tror du, jeg er? Vi kigger her. Og se, der er en række fadkris her. Romkugle, du siger noget. Kan du huske, hvad der skete? Dengang du slog dig? Ja, du slog mig lige her, og det gjorde mega ondt på spætte. Nej, Romkugle. Ikke hvad der skete før du slog dig. Hvad der skete efter?
ja, så får Lilja sit blomsterbegiver og gå ulykken gå igen. Lige præcis, Romkugle. Altså, Lilja sagde, at den gule blomsterpigekjole var magisk. At den havde sådan en helbredende kraft, som kunne gøre ulykker gode igen. Sådan at dem, der var kommet til skade, kunne blive sig selv igen. Men Rødspil, var vi to ikke lige blevet enige om, at blomster overhovedet ikke som de overhovedet ikke bør hjemme i piratkroen? Jo, altså, måske tog vi fejl. Der kan være alt muligt i en piratkro. Og hvis der både er plads til en med store muskler, og en, som er klog og smart og god til at bruge sin hjerte. Rødspil, det er stadigvæk det samme. Men altså, så er der lavet plads til blomster. Okay, men så åbner du kisten, når jeg har talt ned fra 3 herovre fra. Romkugle, det er bare fordi, at du er bange. Eller det er Rødspil. Det er bare den strategiske arbejdsfordeling. Godt så. 3, 2... Vi tog fejl. Der kan sagtens være blomster i piratkro. Ja, og især gule blomsterpiger. Nej, det er bare noget, I siger. Ja, men det er fordi, det står i manus. Nej, vi mener det faktisk. Og for at bevise det over for dig, har vi bestemt, at du må få lov til at udråbe vinderen af aftenens sidste 5. afgørende konkurrence. Ja, og faktisk så står det jo lige. Altså, 2 point til de røde. Og 2 point til de blå. Så vi skal altså finde ud af, hvem der skal have sølv og hvem der skal have guld. Ja, og som I nok har bemærket, har der stået 2 skåle med gulerødder op i buffeten. En med en rød bandana om tangen og en med en blå bandana. Køkkenet har så opvejet, hvilket hold, der har spist allerflest gulerødder. Og det hold vinder altså aftenens sidste 5. afgørende konkurrence. Ja. Okay, vi får... Nej, det er skønt Magnus op for køkkenet, der kommer med resultatet. Tak for det, Magnus. Der er lavet små hjerter. Er der så konkurrence på? Ja. Jamen lad os se, hvad der står. Okay. Det står godt nok tæt. Det ene hold har spist 4,7 kilo gulerødder. Det er alligevel det. Det må jeg gerne klappe af. Og det andet hold har spist 4,5
kom jeg 3 kilo gulerødder. Okay, kun gulerødder. Okay, det er ikke meget. Ja. Og vinderne er... Må jeg få en trommevirvel? Piratshowet er ved at være slut for i aften. Men efter showet vil der være mulighed for at få taget billeder med os. Det foregår hen i kisten, og køen starter under øjet og fortsætter hele vejen om scenen. Ja, og hvis man ikke kan tage billeder, eller når man er færdig med det, så skal man altså benytte udgang derovre, da blomsterparken er lukket. Inden vi kommer og tager billeder, så skal vi ud og holde en lille pause på 5-10 minutter, hvor vi får noget drikke og noget frisk luft, men så er vi også klar. Men inden vi smutter, så skal vi altså have aflagt piratlivet og få alle herinde til hvad skæg, det er pirater. Så alle sammen op og stå, ung så gammel, stor så lille. Alle sammen, og man må også gerne stå på stolen, hvis man vil. Nej. Ja, og når man skal stå, så tager man sin ene hånd, og så tager man den helt op i vejret, og så tager man den anden hånd og lægger på sin hjerte, hvis man altså har skåret det. Og så vil jeg gerne blive fuldstændig ro. Og så skal vi gentage efter. Nej, jeg lover altid at være tro mod min kaptajn. Jeg lover altid at være tro mod min kaptajn. I bidende kulde og brændende sol. I bidende kulde og brændende sol.